Den her video er præsenteret og betalt af Lego. Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video, mand. Som I kan se, så er der en kæmpe, kæmpe kasse her foran mig. Guys, jeg har modtaget en kæmpe pakke. Ved I godt, hvordan den er fra? Lego Danmark. Nå, nå. Men i hvert fald, Lego, de har sendt mig en pakke her. Jeg tænker bare lige, vi skal åbne for at se den. Den er lidt større end forventet. Lad os sige det sammen. Vi hænger i den her video, guys, fordi der kommer noget information om, hvor I kan vinde noget Lego blandt andet. Så kommer der sådan en information omkring en livestream, jeg senere skal lave. Men lad os lige få pakket lortet op her lige og se, hvad det er. Let's pack this shit up. Holy moly, guacamole. To stykker pap. Ja. Okay, normalt når man laver sådan nogle slags videoer her, så plejer det lidt at være sådan en, bare en kasse med alt det nødvendige til videoen. Men de har simpelthen valgt, og så giver man en ordentlig æske. Det er eddermame med godkendt. Åh, en kiste. Man kan høre, der er leveklodser ind i. Det er altid noget. Okay guys, jeg har simpelthen fået en e-mail, hvor der står det her. Godt nok på engelsk, men Dear Jackstyle, you have been invited to participate in the Lego Hidden Side Challenge. YouTube Challenges. XD. If you accept, you will be challenging Noah Avin. For Norge. And Roponen FI, det må være Finland, in a series of hidden side livestream challenges on the 8th of September between 5 and 6 p.m. Så det vil sige fra klokken 17 til 18 den 8. september, der kommer en livestream. Så det vil sige, guys, hvis jeg vinder den her challenge her, kan jeg vinde noget merchandise og noget Lego til jer. Det bliver da spændende. Vi har en powerbank. Den gætter ikke på, at den er for Lego af, men så kan vi da game i lang tid. Det er rigtigt nok. Så har vi et sæt her. Lego Hidden Side. Det er godt nok lang tid siden, jeg lavede med Lego, men det kan man ikke blive for gammel til. Fans indpakning og sådan noget. Vi har et sæt her, og vi har et sæt her. Det går lige op for mig nu, at jeg skal til at bygge noget Lego. Det har jeg eddermame ikke gjort længe, mand. Det skal nok blive sjovt. Det der er med det her Hidden Side sæt her, ikke? Der er nogle forskellige sæt. Nu har jeg fået to af dem. Det jeg har fået at vide, der er med dem. Ideen med det her, det er, det skulle være til at spille med det her. Så det glæder mig lidt til at se, hvordan det fungerer. Man kan downloade en app ind på App Store, som jeg også har downloadet, som der også hedder Lego Hidden Side. Og som jeg har set på det, så er det, at det her, det skulle være sådan en slags, no pun intended, men en slags brik til at kunne lave noget større spil på mobilen. Men ja, det skal da bare bygges, der står også bag på, hvordan man gør. Du kan bare dreje den der kanon dernede. Du kan dreje den der kanon, og så drejer den også på spillet. Og så kan du bare, okay, det bliver lidt interessant der, det ved jeg sgu ikke noget. Nu skal jeg til at bygge det her i hvert fald, det kan jeg godt mærke. Med alt det Lego, jeg har leget med igennem tid, mand, så må jeg være ekspert til det her. Alright, vi har en masse Lego her. Jeg skal lige lade den her bus her. Guys, jeg sidder med GoPro på maven, og det er fordi, at det jeg skal til nu, det er, at man kan spille med det, og det skal man faktisk gøre med sin mobil. Jeg sætter GoPro på maven, så I kan se, hvad jeg foretager mig. I kan se mine hænder her og så videre, og I kan se min telefon her. Jeg gør det sådan lidt YouTube-agtigt, tror jeg. Jeg tænker, at det skal være jæger, og så går vi ind i skolen. Den har vi her. Det er skolen, vi har bygget her foran os. Vi har også bussen der. Så skal man ligesom sørge for, at det står på en lige surface her. Så skal man ikke sådan her i afstand. Bum, sådan der. Så loader den det simpelthen, og så kan I så se, så laver den altså sådan en fuldstændig crazy ting her. Det er ikke helt dårligt lavet, vil jeg sige. Så nu er det, vi skal fjerne det her gloom her. Gloom er ikke helt fundet ud af, hvad det er endnu, men I ser her, man kan scanne den her ting hernede, så man til at finde noget, der er blåt. Og det tror jeg, det var deroppe, var det ikke det? Jo, sådan der. Så kommer sådan en spøgelse op her, så skal man så skyde det, så sørge for ikke at blive ramt af de der ting, den skyder ud med. Det er lidt federe feature her, end i forhold til alle de gamle Lego-sæt, jeg sad og havde engang, da jeg var mindre. Man faktisk har sådan noget AR her, det er faktisk sygt smart. Wow, fætter. Slap off, mand. Sådan der. Boom. Så fik vi ham. Spøgelse fanget, smart, mand. Så skal vi scanne igen. Alle gloom fundet. Skift hjul til en disse farver. Så skal vi simpelthen ikke sådan der. Bum, så fik vi orange farve. Så det er faktisk meget sjovt det her. Jeg sad lige og prøvede det lidt før. Det er altså lidt fedt lavet, vil jeg bare sige. Not gonna lie. Og det er så det her, jeg skal spille på livestream den 8. september. Så har I mulighed faktisk for at vinde sådan et sæt her. Det ser jeg lidt mere om i senere video. En sjælden artefakt. Det ser spændende og mystisk ud. Find dem alle for at bekæmpe boss-spøgelset. Så kommer der spøgelse ud af grineren. Okay, der kommer en spøgelse mere der. Det kan det være, man kan sætte lyd på. Sådan der. Det er måske lidt bedre, end man har lyd på. Dumme gun, man. Jeg ved ikke engang, hvad det er, jeg skyder med, men det er overhoppet i hvert fald. Hvor er du henne, fedt og guf? Dernede. Øj, lad være på det. Kom. Øj. Man er nok træls om der. Der igen. Øj. Wow. Oh my god. Okay, der døde jeg så. Så fik I lige set en lille slags gameplay her. Og det er simpelthen det her, jeg skal spille den 8. september, som tidligere sagt i video. Den 8. september kl. 17 til 18. Der skal jeg spille det her, hvor der er, jeg nok skal prøve at få en... Jeg er ikke helt fundet ud af spillereglerne nu, hvad det kommer til at gå ud på. Men jeg skal bare spille det her, og så skal jeg gerne vinde over en nordmand og en finner, som også har lavet den her kampagne her. Dem skal jeg vinde over, og det bliver selvfølgelig på min Twitch-kanal. Der er linket noget under videoen her til den. Du skal følge den. Hvis I kommer med ind i chatten, og hvis I er rigtig aktive den dag, så bliver der faktisk mulighed for at kunne vinde nogle præmier. Førstepladsen, der finder det her af mig og de andre to YouTubers. Vi får lov til
at give en hel samling af de her 8 sæt, der er med det her hidden site her. Anden pladsen får lov til at give 3 sæt ud, sidste pladsen får lov til at give 1 sæt ud, så vidt jeg ved. Og jeg ved så ikke, om det er et sæt til 8 følger, eller om det er alle sæt til 1 følger. Jeg tror, det er alle sæt til 1 følger. Det må jeg ikke lige hænge op på, men det finder vi ud af senere. Husk at følge min Instagram, der kommer noget information ind på den, og det kommer der selvfølgelig også på stream. Jeg tror slet ikke, der var mere for den her video. Tusind tak til Lego for at lave den her video med mig. The Childhood igen. Det er sidste gang, jeg lavede med Lego, det var... men jeg var faktisk i Legoland for nogle år siden, hvor jeg købte sådan et Lego-tog igen. Og så har jeg også haft sådan en Lego Lufthavn. Det var fandme også... det var top-notch. Men i hvert fald, så tak fordi I så med i videoen. Og husk nu at tune ind på stream den 8. september fra 17 til 18 på min Twitch-kanal. Tak fordi I så med i videoen. Vi ses i min næste. Hey.